Vi har nu haft sådan en weekend her sammen med Spar Nord, hvor vi har været til Future Finance, et hackathon, hvor vi over en weekend over 54 timer har arbejdet sammen med i alt 100 mennesker herude på at udvikle fremtidens finansielle produkter. Og ved Debito, der vil vi jo godt udfordre status quo. Så det er rigtig fedt at se, hvordan nogen inden for en branche, som på en eller anden måde er relateret til vores branche, udfordrer status quo og skaber nogle løsninger, som som udvider de rammer, som vi normalt tænker indenfor. Vi har fået rigtig meget ud af det. Vi har arbejdet med et team af folk, vi kender, folk vi holder af, og har lavet nogle rigtig fede løsninger. Ikke lige relateret til forretningen, men det er virkelig også vigtigt, at man nogle gange kan koble hovedet fra forretningen, og så arbejde med ting, man bare synes er godt gammeldags fede. For Happy 42 og det samarbejde, vi har lavet med Spar Nord, der betyder det rigtig meget at danne en bro imellem erhvervslivet og de startups, der er, og de fintechs, der kan komme ud af et arrangement som det her. Og udover det, så er det jo et helt økosystem omkring fintech, der bliver startet samtidig, forhåbentlig. Og det er det, vi gerne vil bakke op omkring og være med til at skabe. Er I tilfredse med resultatet i weekenden? Bestemt. Resultatet her i weekenden har været langt over forventning, det havde vi selvfølgelig forventet. Det er også, der står for det.